Så kom vinteren. Også til Mjøls lystfiskeri. Og lige nu, der kigger vi på sø 1. Og sø 2, den ser også sådan ud. Så der er lukket lige nu. Men det bliver spændende at se, hvor meget is der kommer. For det kunne jo være, at der kommer nok is, så man kan få lov at forsøge med isfiskeri. Det bliver spændende at se. Men i hvert fald er der ingen grund til at køre ud til Mjøls lystfiskeri lige nu. Vi vender tilbage igen, når der er klar til fiskeri. Med venlig hilsen, Mjøls lystfiskeri.